Jeg hedder Poul Christensen, og jeg stiller op til kommunevalget for Venstre her den 19. november. I dag står jeg igen sammen med Lærke Hansen på Søborgård, og jeg vil gerne snakke om en sag, som mange borgere har hørt om, men også mange ikke har hørt om, nemlig træsagen fra Køge. Der er mange, der tror, at Køge Kommune behandler sine borgere ordentligt i alle tilfælde. Men her har vi et eksempel på, at det ikke er tilfældet i alle sager. Der var en villaejer i Køge. Han boede ved siden af et vejtræ på en villavej, og træet hældede stærkt ud over kørebanen, og nogle af de grene, der sad på træet, de skrabede på biler, lastbiler, varebiler, der kørte forbi, og generede og ødelagde presenninger. Samtidig var der også biler, der rev grenene af træerne. Så ringede han til kommunen og spurgte, om ikke kommunen ville gøre noget ved deres vejtræ. Det skete der ikke noget ved. Så savede han selv nogle grene af, sådan at træet ikke generede færdslen længere. Og så krævede kommunen ham en stor erstatning, fordi han havde skåret grene af kommunens træ. Han har høns, sagde han. Så truede kommunen med at slæbe ham for retten. Rand og høns, der må der være rimelighed til, tænkte han. Men han endte i retten i Roskilde, og med kommunens krav om en erstatning på 25.000 kroner. Det havde han ikke ventet, at han ville blive dømt for det. Det havde jeg heller ikke. Jeg mødte op i retten, og dommeren valgte at afhøre mig i det, han ville mente, at jeg havde en vis forstand på træer. Og det lykkedes da at overbevise dommeren om, at vejtræet stod helt ulovligt. Der var ikke det lovpligtige frirum ud til kørebanen, som der skal være. Og træet var ikke skadet, så det ikke kunne leve videre. Men alligevel fik den her villaejer en dom og skulle betale 5.000 i erstatning og bøde og sagsomkostninger. Men det værste var, at han fik også en dom som hærværksmand og en alvorlig plet på straffeattesten. Og det kan man godt synes, det er måske ikke helt rimeligt, når han gør en gratis tjeneste for kommunen ved at beskære et vejtræ, som kommunen efter lovens bogstav egentlig havde pligt til selv at fælde. Så nu må vi se her til kommunevalget. Der kan man sige, at valget står mellem en hærværksmand, der måske har den moralske ret på sin side, og så en kommune, der forfølger nogle borgere i hvert fald, ud i det helt ekstreme og rå, som man vel sjældent har set. Så jeg er lidt spændt på, hvad der sker her den 19. Hvem man får valgt ind. Tak.